Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave skincare, og i dag har jeg ikke 100% travlt, fordi der går sådan en halv time før jeg skal afsted, og det kommer ikke til at tage så lang tid. Det bliver en meget hurtig skincare, og så lige en lille smule makeup. Meget lidt. Så der. Hurtigt bare Joma. Ja, det er det. Bruger jeg den her serum for Essence, som jeg plejer. Godt. Okay. Så. Okay, nu er det tid til primer. Og der bruger jeg altså WC's Prime Grip, og jeg elsker den. Ej, nu tager jeg den altså lige på hånden først. Jeg tager sådan 3 mega små pump. Det ser sådan her ud, hvis I kan se det. Ja, der er en lille klump. Så er det videre til foundation. Så bruger jeg bare den her fra Revolution. Jeg elsker den, for den er bare sådan, den er ikke sådan så tydelig, at man er på-agtig. Men okay. Jeg ved ikke om... Jo, okay, det kan I nok godt. I kan godt lidt se det. Det er sådan helt gråt kvaliteten. Så. Jeg har en halv time at gøre godt med. Men okay, det er faktisk lidt dumt, fordi jeg har ikke børstet tænder endnu. Og det er lidt dumt, fordi jeg skulle helst have børstet tænder før det her. Sådan at min makeup ikke rødder af. Og sådan, så kunne jeg få lidt mere tid til det. Eller, ja, okay. Og jeg mangler lige den her. Nu er jeg snart ved at blende det ud. Nu tager jeg bare lige hele hovedet, og så gør jeg bare lige sådan noget. Ej, oh my god, jeg elsker det. Så er det concealer, og jeg bruger den her for L'Oréal Paris. Og jeg vil lige ved at tage den på læberne. Så nu har jeg puttet de her 4 steder. Og det er egentlig bare dig og mig. Jeg skal snart tage en ny bronzer, fordi den her farve er ikke særlig meget. Hvor er det det jeg gerne vil bruge? Det ved jeg ikke.
Mor, jeg kommer snart ned. Okay, så vil jeg... Nå ja, det var highlighter. Ja. Jeg har lige en dårlig hukommelse. Jeg har aldrig fra min mor. Godt. Smør lige den her sådan helt ned, bare sådan, så den ikke bliver råden. Fordi den ikke har noget låg. Godt, så tager det ind i øjet her. Ind i øjet. Jeg kan ikke helt se, om jeg mangler noget. Jeg ved ikke sådan rigtigt. Det ser ret cute ud, synes jeg. Så er det egentlig bare til setting spray, tror jeg. Og der bruger jeg den fra... Vent lige, hvor er den henne? Der. Jeg tror at jeg har... Nej, jeg har 2 setting sprays. Jeg tænker faktisk bare, at jeg bruger dem begge 2. Det vil være den billigste. The Resume The Vitamin C Fixer. Ej. Og så er den vanilje sort, det er den dyreste. Det kan være, at jeg kan lave sådan dyrt versus billigt makeup. Det kunne faktisk være virkelig fedt. Det bliver en dag, hvor jeg ikke har så travlt. Jeg har jo ikke så travlt endnu, faktisk. Men okay. Jeg mangler kun at børste tænder, og jeg har 20 minutter til det. Fedt. Så laver jeg bare lige my nails. Jeg skulle egentlig have filet dem, men de er lidt grimme, så nu tænker jeg bare lige at putte det på. Ej. What? Nu putter jeg dem altså lige på samme tid. Det bliver lidt svært at lægge den her video op. Men det må man lige lave med. Nu har jeg puttet dem på dem begge. Så det var egentlig alt for den her video. Jeg håber, I nød at se med på den her lille Get Ready With Me. Hej hej.